Og velkommen til Vibekes 5 minutter, som handler om ADHD, autisme og det, der ligner. Jeg har samlet nogle små gode råd, og overskriften i dag er det der belønning. Jeg siger det rigtig tit i rigtig mange af mine film, at det med at belønne, det giver et mål og et fokus, der hjælper den tabte arbejdsudkommelse, som er svækket, den får hjælp af det, og det, at det betyder noget, jeg gør det. Det har et mål, betyder rigtig meget for barnet med autisme eller den voksne med autisme. Så belønning er rigtig godt. Belønning er vejen frem til motivationen og til at få noget gjort og til at holde fokus. Og så kommer de gode råd her. Det er vigtigt, at det har et kort perspektiv. En uge eller måske bare et par dage ad gangen skal man kunne måle noget på. Hvis det bliver en måned eller noget, så bliver det for svært at holde fokus. Barnet eller den personen mister perspektivet, og men der er jo så lang tid til, jeg kan bare tage mig sammen i morgen i stedet for. Så det skal være et kort perspektiv, cirka en uge eller mindre. Og det kunne for eksempel være, at man skal sætte skoene på hylden, og så får man smiley. Jeg går altid efter SSS, små sikre succeser. Hvis nu barnet har en tics, en ufrivillig ting, så hjælper det jo ikke noget at sætte et belønningsskema op, hvis det er en ufrivillig ting, for barnet har ikke en chance. Og i virkeligheden vil man bare forværre det, fordi man vil øge stresset og presset omkring denne her tics. Så små, sikre succeser. Noget barnet faktisk kan nogle dage. Så barnet også har det udgangspunkt, jeg kan godt, jeg kan nogle dage, og nu skal jeg øve mig på at kunne nogle flere dage. Alle mål og belønninger skal være individuelt tilpasset. Jeg havde engang en klasse, hvor vi var 6 børn i den, eller 7 børn i den klasse, og de skulle have et mål hver. Og det havde de også meget forskellige mål. Og så troede jeg jo, at jeg bare kunne give den samme belønning. Men det kunne jeg ikke. Den ene ville gerne have slik, og den anden ville kun have røde vingummi bamser, og den tredje ville have penge, og den fjerde ville samle sammen til pizza, tror jeg det var. Så vi måtte lave et smiley-system, og så måtte vi lave en aftale med, at forældrene udløste præmien for smiley'erne. Og det krævede et godt samarbejde, og det havde vi, så det var fint. Men man kan ikke. Belønningen skal være noget, barnet eller den voksne virkelig gerne vil have. Og derfor så skal det være individuelt. Nogle bruger kollektiv belønning, og det vil sige, det kan man også godt. Især til mindre børn. Eller hvis man nu har 3 søskende, som er nogenlunde ligeværdige i, hvad de kan præstere. Men man skal bare hele tiden have for øje, at hvad sker der, når den ene har leveret 5 smiley'er, og den anden har leveret en halv. Er de stadig ligeværdige, eller begynder de pludselig at bebrejde hinanden, det er... Du gør ikke nok. Det er kun min skyld, vi kommer til Bonbonland, fordi du har ikke fortjent en is. Så det er langt bedre at sætte individuelle mål. Men det virker altså nogle gange med, at alle sparer sammen til den her ting. Alle prøver at hjælpe sammen til det her, den her kollektive belønningsting. Så vil jeg sige, det skal være i dialog med barnet. Hvad vil jeg hen? Hvor vil jeg hen? Kan jeg det overhovedet? Hvordan kan jeg det? Og så vil jeg også sige, at der er børn og voksne, som vil udnytte belønningssystemer. Også selvom de er meget ærlige og har autisme, eller hvad det nu kan være, så vil der være børn eller voksne, som vil udnytte det her. Og igen kræver det en dialog. Jeg hørte en autismekonsulent, som sagde, at det er mit ansvar at hjælpe dig til at have autisme. Det er dit ansvar at fortælle mig, hvad der er dig og hvad der er autisme. Så man ikke bare kunne manipulere sig, jeg kan ikke gå i skole, for jeg har autisme. Jo, børn med autisme kan godt gå i skole, men hvad er det, der er svært, fordi du har autisme? Så find en måde at være den der dialog på, hvad er hvad. Og så er det er så vigtigt, især når man har med børn med autisme at gøre, hold dine løfter. Hvis du lover, at hvis det her mål er opfyldt på lørdag, så skal I på McDonald's. Så skal der altså over 40 feber for, at man ikke kommer på McDonald's den her lørdag eller søndag, hvornår det var. Hold løfterne. Og hvis ikke du holder løfterne, så må du være meget tydelig omkring, hvorfor de ikke kan lade sig gøre. Altså, jamen mit ben er brækket, og jeg kan ikke køre bil, så jeg kan ikke komme på McDonald's, men vi får naboen til at hente McDonald's-maden til mig, eller til dig i stedet for. Det er vigtigt, fordi hvis du først har tabt troværdigheden, så det næste mål og den næste belønning, du kommer og foreslår, det er jo lige meget, for du holder det ikke alligevel. Hvis man nu har søskende, nu sagde jeg det lidt før, hvis der nu er søskende, og de 2 søskende ikke har brug for mål, så kan det være en rigtig god idé at lave det alligevel. Altså,
afhængig af, hvor gamle de er, og hvor tæt på hinanden de er, men for at man har det samme fokus på sine børn. At det ikke de to raske søskende sidder og tænker, jamen det er jo kun ham, der får smiley, og ham, der får slikpinde, og ham, der får belønninger. Vi kan jo ikke få det. At man virkelig får en dialog og en snak omkring det. Et forsøg på, et lille eksempel inden min tid er gået, det kunne være, at du har et barn, der ikke vil i skole, og så har du givet læreren et skema med krydser med, og hver eneste gang, at dit barn kommer i skole til tiden, så får de et kryds, og så udløser du med 1 kr. Hver fredag. Og så er der lidt ekstra fredagslik, eller hvad det nu kan være. Men jeg vil sige, det er vejen frem, men det skal gøres ordentligt og i samarbejde.